Velkommen til Aalborg Karneval. Velkommen til Kendiarkaden. Som I kan se bag mig, så er vi kongepartner på årets udgave af Karneval. Og jeg vil lige tage med rundt i huset for at vise jer, hvad det er, I kan bruge os til, når I kommer herop til Aalborg Karneval 2025. Følg med her. I Kendiarkaden finder I blandt andet menu, hvor man både kan købe armbånd, man kan købe morgenbrød, og så kan man forsyne sig hele dagen under karnevalet herinde. Her bag ved mig, der har vi vores torv inde i Kendiarkaden. Og her kommer vi til at oprette et servicebord, så har I brug for hjælp, så kig forbi os. Der er rigtig mange mennesker i Kendiarkaden den 24. maj. Så når I skal spise jeres frokost, eller lige skal have et hurtigt måltid, så skal I lige gå den her vej. Herude bag ved Kendiarkaden, på pladsen ude mod busterminalen, der laver vi et madpakkeområde. Og vi vil gerne opfordre alle til at købe deres mad ind i Kendiarkaden og så trække herud. Der kommer til at være ståborde, og vi sørger for rengøring i løbet af dagen. Så bak os lige op ved at tage jeres frokost med herud. I Kendiarkaden der finder du rigtig mange forskellige muligheder for at få noget mad. Og et af de steder, vi har herinde, det er det, der hedder Café Visa, som netop er blevet kåret til Danmarks bedste café her i 2025. Så bliver du sulten under karneval, så kig forbi Kendiarkaden.